Jeg ved godt, det var sådan, men det er ikke sådan mere. Jeg ved godt, det skete, men sådan er det, ting sker. Nu står det i sten, og vi har svært ved at ens, men det er længst. Hej. Sorry, at jeg forstyrrer, men det er bare fordi, jeg vil bare høre, om jeg måske måtte koge noget vand hos dig. Fordi jeg har ikke noget strøm lige nu og vand i mit hus, så. Oh, okay. Jamen jo, selvfølgelig. Tak. Tak skal du have. Jeg undskyld, at jeg synes, det var mærkeligt ud før, men det er bare fordi, jeg troede. Der bor nogle andre her. Ah, jamen, det er også det stadig forholdsvis nyt. Jeg har ikke haft det så længe. Det var det hus hernede, ikke? Jo, det hvide derovre. Ja, okay. Du bare hopper alene? Mine forældre, de er derhjemme. Jeg er bare selv. Og så har de selvfølgelig glemt at tænde for vand og varme og el, og alt det, man ligesom så egentlig skal bruge for at være heroppe. Så. Ja, selvfølgelig. Nedtur. Ja. Altså, nu ved jeg godt, at vi ikke kender hinanden særlig godt, men hvis det bliver for koldt over, så har jeg et gæsteværelse herinde, du kan bruge. Nå, ej, det er virkelig, virkelig sødt af dig, men ej, det behøver jeg ikke, du altså slet ikke. Jeg klarer mig, det er så fint. Det siger du bare til. Tak skal du have. Ja, kommer bare og banker på. Ja. Tak. Du må have en mega god aften. Triller rum i nogle dødelige i bagagerum. Og lygterne slukker mod satte vejbane. Psykisk syn er der ikke noget at tage fejl af. Stopper ved en vilde søm for dem der bor der. Hvad skal jeg sige, jeg ser jeg morder. Jeg gør klar, med sorte plastikposer på mig. Kig ind og rum. Tænker til mig selv, det her det skal gøres ordentligt. Stikker hunden der. Tak igen forresten for at jeg lige kunne komme der og redde mig lige igen. Du bor meget hyggeligt. Tak. Ja, men det, altså nu har jeg kun set det en gang før. Mm. Fordi jeg var herovre på et tidspunkt. Der var jo sådan en gammel par her. Ja. Som, eller ja, det ved du måske godt. Ja, ja. Det ved jeg godt. De var meget søde. Ja. Undskyld, det er bare lidt. Ej, det er fordi, har du været med i huset? Ja. Det er fordi, jeg kom lige faldt ud, du. Jeg kom til at slive lidt meget på dig. Det er sorry. Nej, det lader jeg slet ikke mærke til. Ej, undskyld. Og du er mega god, by the way. Tak. Så vil du være mega itch. Ja. Fuck, hvor nice. Mm. Hvordan var det at spille kriminel og sådan homoseksuel? Det var fucking sjovt. Jeg synes faktisk, forberedelsen er sjovere end selve skuespillet. Nå. Så nu er han jo kriminel, og han er homoseksuel. Og det er jeg ikke. Ja. Så kan man bare gå ud og lave sådan nogle skøre ting, som man aldrig vil gøre. Lægge an på mænd, eller stjæle. Så du har været ude at stjæle og lægge an på mænd for gør dig klar til rollen, ikke det? Ja. Ej, det var virkelig spændende. Det havde jeg faktisk ikke troet, at det var sådan en forberedelse. Jeg prøvede det. Mm. Og så kunne jeg virkelig godt lide det, at gøre det på den måde. Ja. Det var virkelig sjovt, at fuldstændig give slip på alt, hvad der hedder rigtigt og forkert, og så bare gå ud og gøre. Ej, hvor spændende.
Hvad laver du? Du har købt et hus heroppe. Hvorfor har du det? Jeg har brug for at være alene. Mm. Jeg forbereder mig til en rolle, så jeg virkelig kan komme ind. Så er du i gang med at forberede til en rolle nu? Ja. Ej, hvor spændende. Hvad er det for noget? Hvis du må fortælle om det, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja, men altså, det er sådan lidt en sjov ting. Det er sådan en romantisk gyser. Okay, spændende. Ja. Hvad er din rolle så? Hvad skal jeg spille? Ja. Jeg skal spille morder. Du skal være morder? Okay. Det er ikke noget, jeg skal være bange for. Dig? Ja. Nej. Det tror jeg ikke lige, at vi skal. Tak fordi, at jeg må sove her. Jeg tror ikke, jeg går i seng. Godnat. Rigtig godt arbejde alle sammen. Virkelig godt. Flamgård for helvede, mand. Du gør det endnu en gang, makker. Var det godt? Ja, det var mega godt. Virkelig godt arbejde alle sammen. Vi er foran i tidsplanen. Ja. Ja. Ej, det var fuck for Flamgård. Fuck. Flamboyant. Tak. Skide godt.